Mine damer og herrer, hvem kommer her? Det er Aarhus Lund Skoleskor. Og grunden til, at Aarhus Lund Skoleskor kommer her, det er fordi, at de sammen med 6.500 andre skolebørn fra Viborg Kommune har deltaget i snapsing for børn i løbet af ugen her nede på Borgvold. For 1000 år siden, da etablerede kong Knud den store sig her i Viborg, han havde en fyr med, der hed Svartgål. Og Svartgål, han slog mønt. Det markerer vi i 2018 med det her kunstprojekt, der hedder Købnu til Viborg, af Sergej Tjerchenko. I kan se den fine frise, der hænger heroppe. I den forbindelse med de 1000 år siden, at der er blevet slået mønt her i Viborg, så har Marie Møller Fode og Søren Lausen og Thomas Rej fra Musikalsk Grundkursus i Viborg, de har løst en helt særlig eksamensopgave. De har nemlig skrevet en sang, og den får I lov til at høre nu, for her kommer Marie Møller Fode. Du står her. Hej, det er godt. Jeg håber i hvert fald, at Viborg i Viborg kan friske i hvert fald jeres viborgensiske hjerte lidt op. Fordi den kommer nemlig her, og der har jeg en stor fornøjelse at spille med Danmarks smukkeste underholdningsorkester. Så først lige give dem en kæmpe hånd. Wow. Slår vi mønt og pikker af til den lov, der
hvor meget sæt vi ånder at synge sammen med mig. Og Danmarks Underholdningsorkester ekstra hånd til dem. Vi ånder arrangement. Wow. Og så skal vi byde velkommen til en sanger, fordi... Hold kæft, vi kæmper mig. Jeg er så...